Du har tændt den her, ikke? Jo. Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. I dag der har vi Eva Jill og Daniel Minerva med. Og vi skal lave FDF'er eller ej, ligesom vi plejer. Så jeg har en masse hemmelige billeder her af nogle kendte mennesker. Og så skal I gætte, om de har været FDF'er eller de ikke har. Yes, modstand. Er I klar? Ja. Den første jeg har med, det er ham her. Sigurd Barrett. Han har været FDF. 100%, ja. Der er ikke så meget at diskutere. Det er den FDF, mand. Ja. Det må man ikke se det på håret. Han har været FDF'er. Han har været FDF'er. Ja. Det kan godt være, at der er noget med håret der. Det er FDF-hår. Det er det. Det er det FDF-hår. Det starter ret godt ud. Ja. Ja. Men så kører vi bare med den næste. Det er ham her. En af jeres komikere venner. Hvordan er det nu? Er det FDF, der er kristen organisation? Ja. Så har han været FDF'er. Han har været FDF'er, den gode Melvin. Ja. Altså, ikke hvad vi ved af. Nå, okay. Men måske har han været sådan et skabs-FDF'er. Det må jeg ikke vide. Så har vi ham her. Nikolaj Likos. Han har ikke været FDF'er. Så det har han. Det er håret. Vi skal kigge efter håret. Men det går til siden. Ja, det der hår. Du kan se, Mads har det også. Og det er også der. Vi har selveste Victor Lassen. Og han har ikke sideskilling. Han har det fremover. Han prøver lidt. Ja. Der kan du se, det er en fake FDF. Han var her også og spillede sidste år. Ja. Ja. Og det, siden da har han prøvet at få sideskilling. Ja. Altså, det er faktisk vildt godt gættet. Fordi da vi havde Victor på besøg, så lavede vi jo også det her FDF'er og lege med ham. Og så sagde han til sidst, om han kunne blive FDF'er. Så han er faktisk på prøve som FDF'er. Nej! Det er meget godt. Altså, så vidt vi ved, har han ikke rigtig været til nogen prøvegang med. Men, men altså, han sagde, at hvis vi skulle bruge ham, så skulle han være FDF'er. Han er FDF'er. Lidt. Ja. Så er vi ham her. Det er et nej. Han er ikke FDF. Ah, yes. Det har man ikke på Falster. Det har man slet ikke. Så har vi hende her. Det er svært at se, om det er en sideskilling, det der. Hun har været FDF'er. Ja. Hun har været FDF'er. Det har hun. Det har hun. Ja. I er altså virkelig, virkelig gode til det. Ja, det føler jeg også. Ja, der med håret der. Ja. Nu kommer vi til en, som også har været med i den til at lave den her quiz med os. Det er Mark Lefebvre. Ja, han har slet ikke været spejlet. Han har ikke været i nærheden af det. Nej, han har ikke. Jeg tror, han er en uvæsentlig. Men det er også svært, man kan ikke rigtig se sideskilling. Nej, det er det. Nej, men der vil... Ej, jeg tror ikke, han er FDF'er. Havde han sideskilling dengang, han havde hår? Jeg tror aldrig, han har haft hår, faktisk. Nå, nej. Jo, det kan godt være, han havde det. Helt liv uden hår. Jeg tror, Mark Lefebvre, han er gammel FDF. Ja, det siger vi. Der fik jeg snydt jer lidt der med det skaldede. Han har aldrig nogen til noget. Nej! Men I klarede det virkelig, virkelig godt. Tak. Jeg ved ikke, hvor mange I fik rigtigt, men det var... Jeg tror, vi fik alle rigtige. Nej. To forkerte. Det var virkelig, virkelig fedt. Fedt. Tak, fordi I ville være med. Ja, selvfølgelig. Tak, fordi I måtte. Og hvis I kunne tænke jer at se Victor Lander prøve at gætte, om folk er FDF eller ej, så kan I klikke lige her. Og ellers, så ses vi bare næste gang. Hej!